Folketinget har vedtaget en forsøgsordning med medicinsk cannabis. Formålet med ordningen er at give patienter mulighed for at afprøve behandling med nogle cannabisprodukter, som tidligere ikke var lovlige i Danmark. De produkter, der er optaget i forsøgsordningen, er kontrolleret og standardiseret, men ikke godkendt som medicin. De enkelte produkter er normalt ikke testet i kliniske forsøg, og det betyder, at lægerne ikke har samme viden om virkninger og bivirkninger, som man har ved godkendt medicin. Forsøgsordningens produkter kan være relevante at overveje til sygdomme, hvor der findes videnskabelig dokumentation for, at de aktive stoffer i cannabis kan have en effekt. De patientgrupper, hvor behandling med medicinsk cannabis måske kan være relevant, er patienter med smertefulde spasmer på grund af multipel sklerose, patienter med smertefulde spasmer på grund af rygmarvsskade, patienter med kvalme efter kemoterapi og patienter med neuropatiske smerter på grund af sygdomme i hjernen, rygmarven eller nerverne. Læger kan dog også ordinere medicinsk cannabis til andre patientgrupper, hvis lægen vurderer, at det er relevant. Det er Lægemiddelstyrelsens klare anbefaling, at børn og unge under 18 ikke behandles med medicinsk cannabis, da man ikke kender langtidsbivirkningerne. Derudover vurderer vi, at det kun er relevant at ordinere medicinsk cannabis, hvis patienten har prøvet den relevante godkendte medicin først. Og kun hvis den godkendte behandling ikke har hjulpet patienten. Alle læger kan udskrive medicinsk cannabis, men både læge og patient skal være opmærksomme på, at der kan være bivirkninger. Husk, at alle bivirkninger ved medicinsk cannabis skal indberettes til Lægemiddelstyrelsen. Tal med din læge om, hvad der er den rigtige behandling for dig. Læs mere om medicinsk cannabis på Lægemiddelstyrelsens hjemmeside.